du kortet? Yes, den ligger hernede i kopholderen. Yes. Klar? Yes. Du har kortet der. Klasse. God tur, Marker. Lige måde. Den er så smuk, den der. Ja, den er vild. Parkerer han herude, eller hvad? Er det godt? Det er sgu godt. Til at fange det. Nu skal jeg 5%. Det gør jeg også. Stop der. Det er sindssygt væk. Det er frygteligt væk. Jeg står nok på den der. Nej, det gør jeg heller ikke. Og det er også klart. Forholds, man. Den der. You understand? We'll have to take one also, right? Det er første overgang,
hvor du er god til at manøvrere. Det er fedt. Fuck, du er vigtig, mand. Ja, stærkt. Stærkt. Ja. Fuck, det er det, Tuno! Det er bare at få masser af fart derude. Ja. Det fik selv på turen. Nej, det er godt, mand. Det er imponerende. Det er sindssygt. Godt gjort. Godt gjort. Og du bruger bare hele banen, hvor det er sindssygt. Det her! Fuck, du kører godt, mand! Det er sindssygt! Ja, det er fedt. Hold kæft, det er fedt. Fuck, du er god til det. Det er sindssygt! Hvad fanden er der sket her? Det er træls, vi ikke kunne få lov at fyre den af hernede. Ja. Hvad fanden? Der er flere i hvert fald stadig. Hvad er det op? Så har vi der. Okay, der kommer så en BMW og overhaler i kommissionen. Nej, det er sgu ikke i orden. Får du nok lidt skidt på dækkene der. Ja, det er det, eller hvad? Ja, det tror jeg sgu det var. Foran der.
Jeg kan ikke fucking følge med. Var du tryg, eller hvad? Ja? Var du tryg ved det, eller hvad? Det var jo det meste af vejen, altså. Altså, jeg vil sige til mig selv, jeg ved, at han har styr på det, men det var vildt. Altså, det er samme fornemmelse som at køre med... Var det det? Nej, ja, det var det. Det der med, man kan mærke, at bilen arbejder, men du arbejder med den. Kæft, det var fedt, mand. Nøj, du er god til at presse den. Jeg synes godt, at du kører stærkt. Jeg synes godt, jeg kunne presse den noget mere. Jeg synes skiftet fungerer pisse dårligt. Den gik ind og overstyrede min skift. Ja, okay. Jeg overvejede, at jeg skulle sige til dig, jeg så jo kører med marken, men jeg overvejede at sige, du er nødt til lige at tage lidt af for det der. Ja, lad os lige få lidt luft. Jeg må hellere underdrive lidt, når vi snakker med de andre, så du ikke får skidt ud. Ej, det var bare en recon omgang, var det ikke det? Ej, den er god bane nu. 9.28 med safety. 9.28? Ja. Så man kan ikke køre den 9.40, eller hvad? Sindssygt. Og det var med en lang safety zone. Er det første tur? Hannes, du går. Tag nummer ro. Du går. Han har lige kørt. Det var helt roligt. Han har lige kørt. Han er sindssyg. Det var stille og roligt. Der var margin, men vi kørte hurtigt. Hvor hurtigt kører det rundt? 9.20, tror jeg. Det kommer til at pille ham. Der var sgu heller ikke rigtig nogen, der gik forbi os. Du begår han næste gang. Ja? Du begår han næste gang. Er det en plads, der er der, eller hvad? Ja, der er ikke en plads. Jo. Fuck, du er god til at køre. Det var en kæmpe oplevelse. Ja, i lige måde. Det var fedt, du delte den med mig. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se noget i spejlet, Martin. Nej, undskyld. Så kan han ikke komme ud. Lige en lille smule frem, så kan han ikke komme ud. Der. Perfekt. Vi kortede dernede igen. Ja. Sådan. Nej, det er rart at vide. Det er rart at vide. Ja, det er god tur. Var det en god tur? Ja, yes. Gør han det? Ja, det var mega start. Hvad for noget? Ja. Det er en vigtig. Det er dejligt. Så er han varmt op, Det kan jeg love jer for. Nej, vi okay. Har du slukket kameraet? Ja, den kører. Ja, det tror jeg.